Okay. Goddag. Vi er tilbage med noget mere personligt kiggeri ind ad vinduer. Og den her gang, der kan I også på nogle døre. Det er lidt sjovt. Eller det kan være lidt trist. Kigger med. Mit navn er Marco Lilledahl. Folk kalder mig Lille. Fordi jeg er lille, folk simpelthen er der. Jeg er 15. Ej, det er ikke. Det er sjovt. Jeg bliver snart 12. Du er 12. Ja, okay. Nå, men Jeg troede engang, han var en gnom. Ja. Og jeg troede engang, du var dør. Hey. Så, du må tage den. Jeg burde tage den alligevel. Okay, kom her. Nej, vi skal ikke gøre på den der dame, som ramte dinket på vinduet. Den er lige godt. Godt. Du vil lige gå den anden vej. Ja, det er fint. Kan du lige holde den? Jeg kan ikke gå op uden. Se den her jordklump. Prøv lige at se den her jordklump. Ja, det er sygt. Ja. Det er dit hår. Nå, men Fuck dig. Giv mig kameraet. fordi jeg har det. Så kravler vi op igen. Fuck, hun kommer ud igen. Hallo, hun kom ud igen. Der. Kan I ikke se det? Du ved godt, du filmer, ikke også? Ja, det ved jeg godt. Fuck, det var sgu hende. Hallo? Marco? Jeg har ikke fuck. Ja. Ej, det gør jeg ikke. Film det. Nej, ikke dig! Film det. Prøv lige at se noget den, ikke også? Hun går nu, hvor fanden? mand. Hallo? Kom op, mand, vi skal skynde os løbe over på den anden side. Prøv lige at tage kameraet. Hej! Hallo, det er for fedt, det her. Vi løber, når ham der drengen, han er kommet ud. Prøv lige film på mig. Film på ham. Så vil jeg gå. Okay. Vi løber på 3, okay? Ja, og vi løber den der vej, ikke også? 1, Du filmer lille. Nej, 3. 2. Nej, 3, 2, 1. Bare kig væk. Løb! På 3. Vi skal den her vej. Kom lige en cyklist. Giv mig op. Fuck, jeg får så. Vi skal bare udspringe, det er det eneste. Det er mega dumt, dem der ringer på dør og sådan noget. De kræfter nogle fjolser, de er. Jeg for sjov, jeg sagde det. Vi udbygger hus, ikke også? Alle mulige hus. Og derfor kaldte de mig Mason. Den der bil. Den røver der er den. Den der bil. Fuck den. Det er en lortebil, mand. Skal vi prøve den? Ja, vi bruger kræfter med ind i bilen. Nej, Ej, det er gas. Er du med, Mason? Du skal snart mig. Kom så. Kom. Se. Øj, det er sygt det her, mand. Øj, her. Shit. Fuck. Der sker ikke noget? Det skal ikke bare. Den her vej. Det bliver så sygt, det her. Jeg filmer bare lidt omkring. Hey, tag lige den op. Kom, vi tager den op, Der er ikke nogen steder, hvor der ikke er nogen. Ja. Er du klar? Er det den her vej, hvor de der var? Nej, heldigvis ikke. Så de bor derinde. Fuck, holy fuck. De bor der. Nej, jeg tror, nej, det gør de faktisk ikke.
Er der ikke et sted, hvor der ikke er nogen hjemme eller sådan noget? Ja, der er ikke Nå, men nogen det er sgu da butikker. ikke noget ved. Her, du må godt filme. Okay, ikke noget. Hvad gør vi nu? Vi var selvfølgelig den her vej. Hey, film ud, ikke også? Nå, gør jeg ikke det? Op igen. Du med vilje. Det er helt sikkert.